Mitt navn Irene Bjørnøe, og jeg kandidat til kommunal valg i 2020 fra Høje-Taastrup Kommune. Og jeg startede bevægelse, som hedder Wabi Sabi. Og den bevægelse, de drejer sig om at bruge gamle ting på en ny måde. Den bluse hører til min svigermor, som hun har købt i 1950, mellem 50 og 60. 1953. Så det er mere end 70 år gammelt. Det er natursilk, hvor jeg lever. Jeg bare maler den lille storken her. Og så jeg er glad til at bruge det igen. Jeg bor i lille landsby Sengeløse, og i vores landsby vi har masse god natur. Og vi vil gerne holde på den natur. Og en af den ting, som vi har, det er storken, som vi kan være og bo sammen med os. Og vi deler billeder, men vi ikke forstyrrer de store fugle, som de kan 100 eller 1000 kilometer til at komme til os og leve sin familieliv værdig. Så jeg håber i brug naturen i Sengeløse, naturen i Danmark, og i Danmark vi har mindre end 1% oprindelig natur, eller naturgrund, som er rigtig natur. Mindre end 1% i den lille land, som hedder Danmark. Og vi vil gerne i alternativa arbejde for, de bliver mere vild natur. Så vi har ny naturpark, som skal etableres ved siden af vores landsby, og vi bliver glad, hvis du har nogen navn på ny naturpark og send til mig. Så hvad er din bud til navn på naturpark, som skal etableres ved siden af os, ved siden af Sengeløse, som ligger i gamle Krusgrav, måske du har Storkenpark eller noget, eller hvad er din bud på Ирина Бьорна, один кандидат фра альтернативы тилвель инициува. Виси сеген. Альтернативы, ве самен, ве ха губот скеба, о ве вина.